vi afholder den årlige holdrapportering i Dansk Mønsterlænderklub, hvor vi samler alle fra alle områder i Danmark. Det lykkes os at samle 76 hunde og tilskuere og familiemedlemmer, som fylder vores campingplads, og det ser ud til, med vejret er jo med os, at vi får en forrygende dag. Det er et meget stort tilløbsstykke. Det er et af de største tilløbsstykker, der er i Dansk Mønsterlænderklub. Jamen, vi har lavet det sådan, at vi har 3 af disciplinerne. Det er nogen, man vil sige, det er da en D- og U-prøve. Det er ganske korrekt. Det er en duebane, der er en vandbane, der er en kaninbane, og så har vi det, som er unikt, og som der ikke findes faste regler for, kun vores regler. Det er det, vi kalder holdstafetten. Og holdstafetten, der skal hundene virkelig vise, hvad de duer til. For føreren kan ikke se hundene. De samler noget vildt, som er pointgivet. Således at en ræv giver for eksempel 10 point, og en mink giver 7, mens en almindelig fasan kun giver 2 eller 3. Så vi har gradueret det på den måde, så det giver ret store udfordringer, og det er også det, jeg fornemmer, når jeg hører lidt i dag. I dag er det kun kleine mønsterlænder. Vi har også große mønsterlænder i foreningen, men de er desværre ikke haft tid til at komme. Og så er det med fører og familie, og det er fører, som er kommet med godt humør, fordi det er vi markerer det som en festdag, og det håber jeg også, det bliver. Det tyder alt på, det bliver. Det har det været de andre år, så bliver det også her. I år er det Sjælland, sidste år var det Fyn, året før igen var det Aalborg, året før igen var det Esbjerg. Og hvor det bliver hen til næste år, det finder vi ud af på et senere tidspunkt. I dag er vi 76 hunde. Vi havde håbet på at kunne komme op og slå sidste års arrangement på 88 hunde, men det har ikke rigtig været muligt. Men det er pænt fremmødt 76 hunde, så det tegner til at blive et rigtig godt arrangement. Og hvor kommer hundene fra? De kommer fra Sønderjylland, Midtjylland, Nordjylland, Fyn, Sjælland. Der er ikke nogen deltagere fra Bornholm, desværre. Men ellers er det sådan en blanding fra hele landet. Der er også vores svenske venner er også repræsenteret, så det er ikke kun dansk. Der er nogle svenskere, som holder til, som også er kleine mønsterlænder, som besøger vores arrangementer flittigt, både på markprøver, men også her til selve holdrapporteringen her. Vi kører det, der hedder en unghundeklasse, og så kører vi en åben klasse. Åben klasse, det er for hunde, der er over 24 måneder, eller hunde, der er kvalificeret til at deltage der. Unghundene, det er de meget unge, som vi giver chancen. De får så ikke lov at deltage på holdstafetten, for det er de ikke udviklet til på det tidspunkt. Men vi sørger for, at alle kommer med. Er der så en tævehund, der kommer i løbetid, jamen så træffer vi de fornødne foranstaltninger, så alle får lov at deltage. Det ligger os meget på sinde, at alle skal deltage. Selvfølgelig er det konkurrence, men det er det, jeg vil kalde en social konkurrence. Vi er her for at have det hyggeligt alle sammen og skabe nogle rigtig gode netværk og knytte endnu tættere netværk.
Det er således, at når vi åbner op for holderapporteringen, så gør vi det, at folk har mulighed for at komme fredag, fordi dem, der kommer langvejs fra, ikke skal køre midt om natten for at nå ned. Men det viser sig så, at det udvikler sig, så folk vil herned om fredagen, fordi så bliver det festligt og hyggeligt. Og det bliver så også festligt og hyggeligt om lørdagen, så det er faktisk en seance, der starter tidlig fredag og slutter op ad formiddagen søndag. Så det er kombineret hundesport og social samvær i foreningen, hvor folk bor på vores meget interimistiske campingplads, men særdeles fine campingplads, hvor alle har det gode humør med. Det er vigtigt. Og vi er så også heldige med vejret jo. Det gør det ikke dårligere for os. Det har været rigtig godt. Jeg har fået rigtig stor hjælp, både før og under, og god opmærksomhed. Og der har jo været et hold, der alligevel vil være sammen med mig, selvom jeg ikke kendte nogen før. Det har været super. Altså min største forventning, det var at finde ud af, hvad kan min hund? Fordi derhjemme synes jeg, hun er helt fantastisk og kan det hele. Og det er klart, så sker der noget, når den er herude. Så jeg har fået ud af, at jeg ved, hvad jeg skal gå hjem og træne. Og jeg har også fået ud af, at jeg vil prøve det igen, fordi jeg ved, at hun vil kunne gøre det bedre, for det er jo mig, der har misset meget af det i forhold til, hvad hun har gjort og ikke gjort. Det har været en god dag, da jeg tog afsted meget tidligt i morges, fordi vi kørte i morges kl. 6 for at være her. Der tænkte jeg, hold da op, det bliver en lang dag, men jeg synes faktisk, den er gået utrolig hurtigt, og det har været fantastisk. Vejret har været godt, og jeg vil sige, at alle har jo kontaktet mig og spurgte, om der var noget, de kunne hjælpe med, og snakke med mig og sådan noget, så det har været rigtig godt. Tak. Vi er nu nået til afslutningen på hundeprøven på vores forhåbentlig fantastiske weekend. Der har været, som jeg har spottet, meget godt hundearbejde. Der har været nogen, der har været lidt uheldige. Sådan er livet, sådan er hundeprøver. I har været 76 ekvipager. Det skulle da være underligt, der ikke var nogen, der var uheldige. Den bedste åbenklassehund, jeg kommer til unghunden bagefter, bare roligt, er en hund fra Jylland. Hun hjælper nok på en kennel, kunne jeg forestille mig, eller i hvert fald på et pensionat, eller hvad det hedder. Iben, du er den frækste tøs, jeg kender, men du har den bedste åbenklassehund. Jeg skal lige have bogen og den store. Tillykke. Skal du se her? Der er også lidt. Og så får du også lige, Thomas, en sæk. Er det derovre? En sæk? På foder. For John vil ikke selv. Den skal også have. Den skal du også have. Mine damer og herrer, bedste åbenklassehund.
Tillykke. Vi har også haft nogle fine unghunde. Og der er også sådan en gang energifoder der, som vil frem i livet for HP hundefoder. Og bedste unghund i dag med 30 point. Det var ikke så svært. Der behøver jeg ikke gøre så meget. Det er katalog nummer 6. Det er Elverdam Skiner med Flemming Andersen. Tillykke med. Tak for det. Foder, dummy og bog, og det er det samme. Tak for det. Og der står beskrivelse indeni. Sådan, ja. Skal jeg vise noget mere, eller hvad siger I til sig? Top Dog vinder unghunde, og de får så også en lille pokal, så jeg håber, du har en varebil, så du kan have den med hjem. Jeg har faktisk selv skænket den. Ja, så hænger du selv på den. Tillykke med det. Nummer 2 fik 158 point. Om lidt vil jeg så sjovt nok fortælle, hvad nummer 1 fik. Og det kan blive en lang aften for nogle af os. De gjorde det faktisk rigtig godt. De lavede faktisk 168 point. Og de får eddermame lov at slæve nu, for de er kun 2. Og det er de eneste 2 fra Himmerland. Tillykke, søde. Tak. Tillykke, min ven. Tillykke. Se, så må I selv dele dem her. Ja, det gør vi så. Og Dommy og... Skal de have 2 tallerkener hver? Ja, det skal det. Nå ja, det skal være en til hver. Så må I om bagved, så vi får det hele med. Får man ud af ikke at træne sin hunde? Ja. Jo. Og se, vi er jo ikke helt færdige. Sådan. Fordi der er jo noget som... Next. Der er noget her, som der har stået Dream Team på mange gange. Det skal det ikke mere. Nu skal der stå de 2 eneste fra Himmerland. Og det er en vandrepokal, der skal graveres. Der er ingen bog. Tillykke. Tak. Tak.